Hej, jeg hedder Tanja. Jeg arbejder ved Nemo.dk. I dag der skal jeg fortælle om den her grønjern, som er en BOP 7556 AX. Det er en energiklasse A-ovn, det vil sige, at den bruger ikke så meget i strøm. Den er designet i rustfri stål her og med sort glas. Heroppe der har den pålydknapper. Herover hvor du simpelthen stiller, om ovnen skal være varm, luft, grill eller almindelig ovn. Og herover der tager du temperaturen og simpelthen vil navigere. Herinde der har du et touchdisplay, hvor man simpelthen også stiller frem og tilbage her. Kigger vi ind i ovnen her, så har den et godt stort ovnrum på 60 liter. Og så er den designet med det grønne, det kalder homemade. Det vil sige, at den har en runding og udformet som en stenovn. Det bevirker, at varmen ind i ovnen fordeles meget mere jævnt end i en almindelig ovn. Til ovnen her, der medfølger der en brædepande, en ekstra dyb brædepande, to bageplader og en almindelig rist. Til ovnen her, der er der også et elektronisk stegetermometer, som man simpelthen lige sætter i herovre i siden. Og så kan man følge med heroppe i displayet, og man kan indstille den kernetemperatur, som man gerne vil have. Og når den givne temperatur er nået, så vil ovnen stoppe. Ovnen her, den bliver rengøret med pyrolyse. Det vil sige, at man indstiller pyrolyseprogrammet, som varmer ovnen op til omkring 500 grader. Det vil sige, at den brænder alt fedt og snavs og skidt væk. Og når programmet er færdigt, så kan man simpelthen lige tage en klud og rengøre den indvendigt lige, tør den af, så er den så god og pæn som ny. Ovnen her, den er udstyret med 4 lag glas på grund af pyrolysen, for det varmer jo op til de der 500 grader, så den bliver rigtig, rigtig varm udvendigt. Men ved at der er de 4 lag glas, bevirker så, at fronten herude ikke bliver varm, så de små, hvis de kommer til at røre ved den, ikke vil brænde fingrene på den. Det var sådan ordene om denne her ovn for Gorenje. Men hvis der skulle være flere spørgsmål til den, så giv os et kald på 81 10 33 88 eller send os en mail til info@enemo.dk.